er det, du spiser, der er meget? Havregryn. Nej, vi havde lige glemt sukker. Så må vi bruge de der dejlige twinkles, ikke? Med meget større sukker. Mm, luk munden, når jeg spiser. Godmorgen, hvad er det, hvad er det? Er du træt? Ja, I er blevet vækket tidligt. Det er fordi, at vi skal i kreaværksted. Ja, vi tror nok, der er sådan noget kreaværksted derovre fra 9 til 10, ikke? Så vi er stået tidligt op i dag, så ja, vi kan nå at komme derovre. Ja, klokken er 8:30, tror jeg. Ja, normalt så er vi op klokken 6, men det er sommerferie. Vi sover virkelig dårligt, mærkeligt tidspunkt, ikke? Så er Vera, prøv at se, hvor fin hendes ørering er. Det går bare så godt med dem. Mm. Mm. Så, men nu spiser vi lige en hurtig morgenmad. Og så æble, ja. Så går vi i kreaværkstedet og ser, om der er åbent i dag også, ikke også? Mm. Så er vi simpelthen på vej. Det lykkedes os, damer. Hvad? Mm. Det lykkedes os. Hurra, hurra, at komme ud af døren. Hold op, de er gode til at spille. Ja, de er altså gode til at spille dem der. Se lige. Nej, det kan godt være, at de skal tætte den ind i bagagerummet. Men det lykkedes også, så nu håber vi, at der faktisk også er kreaværksted i dag. Så I bad med os, afsted med os. Nej, se, nu står vi her og kigger ind på det der kreative værksted, som vi er. Ja, det ser mega kreativt ud, og vi har bare stået op for det og alt muligt pis, og så er det fandme ikke åben. Og der står på deres hjemmeside, det er åben. Og så mandagen. Og så mandagen. Ja, men ved du, vi fik en lille gåtur her til morgen, ikke? Fordi vi, det er også skønt. Ja, det er skønt. Vi fandt ud af, at der var også nogle søde medarbejdere derovre, der fortalte os, at det har selvfølgelig lukket om mandagen. Så når vi går derovre og leger, så kan vi kigge, om det åbner. Det er det ikke, fordi det er stadigvæk mandag jo. Så hver mandag, der er det der lukket, og det var lige præcis en mandag, at jeg faktisk vågnede tidligt. Sådan så jeg tænkte, wow, nu er det nu, vi skal over nå det der kreative værksted. Er det kl. 28, du mener tidligt? Ja, 28, det er sgu skide tidligt i weekenden. Eller i ferien. Det er i ferien, hedder det. Ja, jeg synes, det er tidligt. Synes du ikke, det er tidligt? Nej. Det synes jeg, det er. Mega tidligt. Men nu er vi oppe. Vi er i gang. Så kan vi jo køre til den der butik. Køre nogle stole og nogle madrasser. Fordi det er faktisk noget, vi mangler inde i vores lille wigwam. Det er virkelig fint telt. Men det er fandme en dårlig campingvogn. Er det ikke det? Og så skal vi have lidt stærkere poser, fordi at, vi har alting hængende på sådan nogle knager. Fordi der ikke er noget at opbevare i. Og Vejers er i hvert fald ved at knække. Så vi må ind til by og købe nogle luftmadrasser og nogle forskellige ting. Så det kan vi jo så passende gøre. Ikke? Ingen svar. Hvad? Alle er sure. Det er svaret. Jeg skal vi kører ind i byen og handler. Vi ses. Ja, at kreaværkstedet er lukket derovre, så laver vi bare vores eget, ikke også? Ja, ikke. Og se, Agnes, hun tog simpelthen de der chokoladekrømme, som jeg sagde til pigerne, de ikke måtte tage. Jo, ja. Sagde du ikke måtte købe på sit det? Det sagde jeg, fordi at det synes jeg simpelthen var for nærstigt. Og så laver vi lige en omelet. Vi har ikke nogen skåle, så vi pisker lige en gryde her. Så laver vi bare en brunch-agtig morgenmad. Nu vil vi lige lave det. Og så kører vi til den by. Så gik formiddagen i Lejland, og så tror jeg, at pigerne har fået nye badedragter. Badetoppe og bikinier hedder det vel? Det er min. Ja. Så tror jeg, vi skal i badeland. Ja, du er smart, damer. Men de er også åbent til klokken 8 i aften, ikke? Så det skal vi nok nå. Og så har vi faktisk fået en grill. Vi har købt en grill. Sådan en engangsgrill, så vi skal have spare ribs i aften. Ja, det glæder vi os lidt til. Den står inde i ovnen, ja. Men nu skal vi lige have noget frokost, før vi går videre. Ej, nu står faktisk øl i vejen. Så er du tyggegummi automat. Mm. Men hiver I den her to? Ej, det var tre. Nu er det mig. Nej, vi kan altså tage. Ej, det er for mange. Men jeg kan være det. Kan man ikke putte den tilbage? Kan man ikke putte den tilbage i? Jo. Tag lige det der tabe af. Nej, fordi så åbner låsen. Nå, så åbner den der helt. Okay. Pas på. Tre tykker mere, det bliver også så meget, så det ser grimt ud, når I tykker. Ja. Var det sjove gaver? Ja. Jeg kan lade for det. Det var godt. Dammer og Vea har fået snild og snaller indkøb i dag. Nu starter vi med noget med skumfiduser. Skumfiduser, må I se? Ej, de er søde. Jeg prøver at se, hvad den gør med dem her. Ja, den har vi lige filmet, Vea. En skumfiduspind. En skumfiduspind, ja.
så har vi... Så har I fået... tyggegummi i metermål. Nej, du har fået sådan en skumfidus ting. Den er skumfidus er jo kært. Og så er det... Og så er det sådan noget spray ind i munden, slik. Mm. Og... Ja. Det er deodorant, det der, dommer. Hvad er det? Tyk? Nej, det er slikkepinde. En ordentlig slikkepinde. Må vi? Er det godt? Prøv at se. Ja, er det godt? Er det godt? Og prøv. Hvad smager din af, hver? Den kan ikke noget. Kan du lige hjælpe hende med klassen? Den har mærket noget. Er den nødvendig? Jamen, jeg skal være sikker på, at du skal bruge den rigtige vej. Det gør jeg. Må jeg smage den også? Det går nok mærke noget. Mmm, det smager godt. Ej, det er dejligt. Smager det som opvaskesæbe. Det prøver jeg ikke i mig. Ej, en ad gangen, ikke også? Vi skal altså være sikre på, at I rammer ind i munden. Ja, det gider jeg ikke. Ej, det gjorde det ikke der. Blæste hun op af kinden. Jeg tror, det hedder fedtest. Hvad var det mere, I fik? Cola. Fik I ikke mere? I fik en ting mere? Nå, frisbeen. Den er der. Fik I ikke andet end det der? Bum-ba-lum-bum-bum! Ser godt ud. Det ligger inde i munden, den der kæmpe slikkepind. Det er hyggeligt. Tilbage i parken. Det er eftermiddag. Og Agnes er pakket af selv, fordi vi har badetøj med. Jeg har også hørt, at du filmer dig selv. Nej, nej. Jeg filmer faktisk dig nu. Jeg er så tyk glad for den her. Ja, der har fået nyt badetøj. Se, der kommer tål, kørende. Du har også fået nyt badetøj, ja. Ja. Super smart. Er vi ikke til nogen af drengene? Ja. Så er de afsted. Hvor er de gode. Dem her tror jeg altså ikke set i Danmark. Jeg kan faktisk ikke lide popcorn. Dem her? Wow. Øj, hvor er de bare lækre. Kender I dem? Jeg købte sådan en pakke, hvor der var 4 eller 5 forskellige slags i. Kæft, de smager godt. Se, de har også en kærlighedsbro her. Og se alle de låse, der hænger her. Se, det bliver godt nok tungt. Nu skal vi snart have tændt op grillen. Vi har købt spare ribs og pølser. Hotdogs, pølser. Og så noget, vi tror måske er kartoffelsalat. Vi er ikke helt sikre. Mm-hmm. Og så er det noget helt andet. Ej, jeg kan ikke lige finde nogen. Kan vi se noget, vi skal lave? Men vi får se. Au. Nej, det gør det overhovedet ikke ondt. Det var en pokémon. Det var faktisk en pokémon, der hedder Hobbit Pokémon. Ja, den skal vinde om, skal den ikke? Må jeg lægge maden på? Nej. Nej, det må du ikke. Du må overhovedet ikke lege med de her flammer eller noget. Irriterende, hva'? Hold det lige væk derfra. Hold Hobbit Pokémon. Ja, væk med det. Kig her! Se. Dejligt vejr. Og nullerpigerne, de render rundt derovre. Der er med luftbegrænser. Agnes er ved at åbne nogle dejlige, dejlige brød. Og så er der vores færdigt. Og filmen er her, hvis man vil se noget for Agnes Mås. Der. Klaus' tær. Så er vi ved at lære. Vi troede, vi skulle have mad i dag. Så står der kraftigt med food not included. Ej, jeg troede, vi skulle have laks og grillspyd og alt muligt. Ej. Og majs og... Fuck, det er dårligt altså. Jeg er så lidt skuffet. Mega skuffet. Jeg tror, det smager godt. Må pakke det ordentligt? Rigtig. Se, det er næsten allerede brændt ud. Nej, det er ikke. Først er kun lige gået i gang nu. Men det er altså ikke engang skændet, så siger det er altså ikke som en rigtig grill. Er det ikke? Nej. Jeg tror altså, det var. Det er aldrig lige så varmt som... Øjsen går ud. Det vil vi gøre på panden. Så, ja. Ja.
Ej, det dufter bare godt. Mor, jeg kom til at lave den arbejdsbræk i stedet for. Ej, hvor er det fjerne. Du har en lille rapper. Det er lækkert. Så blev vores første portion af vores dejlige middag klar. Det ser sgu da godt ud. Det er det rigtige sommermad, hva'? Bare jeg lænede mig sådan her. Så skal du vende den om. Det er fordi, at det er en skammel med tre ben. Du ser på sådan her. Det ser godt ud, Clausen. Kan vi få noget? Mega lækker mad. Jamen, jeg kan ikke stoppe helt med at vælte. Kan hun ikke få en anden stol, så sidder jeg på den der? Det er dejlig mad, du har lavet. Det var godt. Dejlig mad, dejlig vejr. Dejlig vejr? Mm. Dejlig familie. Jeg tror, det er Martin, der har lavet dejlig vejr. Ja, det tror jeg også. Men nu er det tak for i dag. Hvad laver jeg her? Når morgen tager to. Jeg har taget to gafler. Okay. Må tage den ene? Men du vil have den ene? Det må du gerne få. Tak for i dag. Tak for i dag, Ja. Hej. Hej.